tidligere på RAC, så var der også analstien. Er der billede? Nej, jeg bestemmer, når billedet kommer. Der nej, kommer billedet. Nej, nu kommer det. Nej, den kommer der, og den kommer, kommer lige... her. Hold kæft, den kommer lige over Emmas ansigt. Den kommer lige herover, det der. Den er over det hele. Lad så være. Den skal kun være her. Ah! Hej alle sammen, og velkommen tilbage til RAC-kanalen, hvor jeg, Ludvig Christian, bringer en ny episode af kendte YouTubers show, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som I skal tage seriøst. I dag der kigger vi nærmere på Mika og Tobias nye musikvideo, Vi er i Legoland. Jeg kan huske, at jeg var inde og se min første 4D-film i Legoland, men jeg ser dobbelt, så den eneste måde, jeg kunne se filmen på, det var ved at tage 3D-brillerne af. Jeg kan også huske, at jeg var oppe i Extreme Racers med mine bedsteforældre og min cirka 8-årige søster, som alle bare var mega kølige. Jeg var bare sådan... Nå, nok om mig. Mika og Tobias er ved at pakke bilen til Legoland, kan jeg se. Jeg kan huske, at min far og jeg, vi skulle pakke bilen, at vi skulle køre fra England til Danmark. Har boet i England nemlig, til jer, der ikke lige ved det. Og selvom bilen var fyldt helt op, så fik jeg stadigvæk ikke min frimærkesamling med. Ej, nu skal jeg seriøst stoppe med at snakke om mig selv. Drenge, er I snart klar til at tage afsted? Vi kan lave pølser, kom nu, vi skal afsted. Ej, jeg vil fandme ikke se ham skide. Nå, de slags pølser. Okay, så dårlig var joken altså heller ikke. Hvad har vejrguderne lovet? Sol og regn. Men I har jo taget strygebrættet med. Hvordan kan I stryge tøj udenfor, mens det regner? Mika, hold så op! Men er I spændte, drenge? Hvor er vi spændte? I ligner nogen, der har lyst til at smadre børn med en kost. Men så er det da heldigt, at I har pakket en med. Ej ja, ej ja, jubi. Okay, du behøver ikke at gå så meget op i, at du skal smadre børn. Ham der Legomanden, der er med, han har sikkert troet, at det her bliver den bedste musikvideo nogensinde, fordi at drengene, de spiller det her musik. Før Legomanden så den rigtige musikvideo, at musikken bare var det her. Hvad synes du egentlig om min kendte YouTube-episode her, Legomand? 9,3? Hvad fuck skal der ske for de sidste 0,7, din fede abe? Jeg vil have min skat, fucking 10 point! Nej, fuck af, mand! Jeg vil fucking have min 10 point! Skat, prøv lige at høre, hvad jeg har at sige. Hvad? Du har ikke engang fortjent 2 point. Nu sætter du altså ned og slapper fucking af. Okay, det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk endelig at smide videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Der kan I følge mere op på, hvad jeg laver i mit liv. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag.